Jeg skal ikke sige godmorgen kl. 10. Så kan også kalde det en morgenmad. Vi laver en klap sammen, men vi lige har lukket her. Lad os lukke og putte varme på. Stop, jeg tænkte på at komme ud og gå igen. Det har hjulpet, og så længe jeg kan gå, måske en god idé at gøre det. Lige gå ind, bare gå ind og rundt, bare lige for at strække mine ben og ryg, og så kan jeg tage en cola med hjem her. Åh, oh, jeg glemte at lukke ned for varmen her. Så jeg har jo ligget der mange år, det kan så ikke være godt for ryggen. Jeg ligger der så mange år der. De sidste 2 år har jeg ikke rigtig gået tur. Jeg har gået rundt i min lejlighed ned til Næsser. Så. Nej, jeg komponerer min... når jeg skal have en cola, må jeg komponere med en lille god tur. Jeg tænkte mig lige spise sådan en klap sammen med et eller andet. Så skal jeg lave det der chili con carne senere i dag. Jeg vil lige lade kamera op, og så vil jeg optage noget mere, der jeg sidder nu. Så kan jeg så gå en tur, mens jeg oplader kamera igen. Ellers så kan jeg gøre det, når jeg er færdig. Helt. Så det er så torsdag, der er 14 dage til, der kommer lidt over 3.000 i YouTube-penge. Så det er så først om 14 dage. Det er jo rigtig lang tid, jeg vil ikke tør for penge, men jeg kan godt bare købe sin cola til 10 kroner. Må købe sådan en. Fordi jeg er nødt til at have noget med hjemme, hver gang jeg har tøj på og ude og så. Skal jeg have et eller andet med hjem, jeg bruger. Men de aller sidste penge. Skal ikke, når der er 60'er tilbage, skal også lige være pakket til en pakke toastbrød. Skal være penge til toastbrød også.